ligger fint, og Hannes Aldersson bliver passeret. På allerførste hjørnespark er der gevinst for FC København og Piotr Sotirio, der noterer sig for sin første løvetræffer. Oh, det er skidt, det er rigtig skidt af Asen. Sotirio! To mål af den nye cypriot, der banker sig ind som en af de bedste starter. Jagter sin første internationale scoring og gør det her. Så burde sagen være klar. 4-1 op på tavlen. 4-2 sammenlagt. Pieters, det er godt taget ned, og Pieters rammer, og det brænder sig fri og scorer. Tør, Søren Kortsmar fuldstændig forrygende teknik af cyprioten. Og han får den der, Pieters, og så lægger han den ind bag Mikkel Bruun, og en fin aflevering fra Gregos bliver vanvittigt godt omsat af Pieters, som scorer på anden Superliga-kamp i træk. 1-0 til FC København. Godt arbejde af Martins for at riste bolden fra Helsingør, og så Pieters i det lange hjørne. Det er meget, meget køligt sat ind af cyprioten efter fint forarbejde af Martins. Kan jeg så se, at publikum får lov til igen at løbe ind på den der tribune. Ja, her hvor der bliver reduceret. Pieters nærmest fra stående ser det ud, som om han får hættet den ind her. Det var altså William Kvist. Det glimrende lavet det ind til Rasmus Falk. Skal han score efter kropsvinkel nummer 200 i kampen? Nej, han lægger den på tværs til cypriotiske Pieters Sotirio. Og en magtdemonstration i småspil af FC København. Ja, den ligger han ind. Rune Alex Runarsson, han har gættet den rigtige side. Bengtsson prøver at komme ind mod Sotirio igen. Og den taber han, Aldersson, og så har vi FCK-scoringen. En fejring, og den tager han godt imod. FC Københavns cypriotiske angriber 1-0 efter 4-25 minutter spil. Og dem her gør. Her kan der komme mere til FC København. Det bliver 4-0. Anden scoring af Piotr Sotirio. Der kommer meget ud fra Pierre Bengtsson. Ham skal vi også huske at rose i den her sammenhæng. Men 4-0 til FC København over Randers efter 38 minutter. Her er det Robert Skov. Han er farlig her fra Ankersen. Ankersen! Ja, og der er det 1-0 til FC København. FC Midtjylland er slet ikke kommet ud af deres omklædningsrum endnu. Og københavnerne har vist sig stærke. Lige nu med Champions League. Kamp. Det her er det glimrende afslutning af Sotirio, som så lige skosede de to muligheder væk. Med 3 mål i februar. Ja, godt indlæg af, og igen godt på arbejde på den her måde. Finds ham en fejl. Mulighed til Sotirio, afgørelsen for FC København. Han går jo til skydning i sin fritid. Skydning med pistol, vel at mærke, men her kunne han også godt ramme mål. Thomsen får bøjelsen med et godt løb igennem fra venstre bakken der, og derinde. Sotirio stiger til værs og får tæt, for han balancerer tingene her. Efter tre kampes skadespause, han blev skadet i den seneste kamp mod Brøndby. Her fejrer han, at han er tilbage igen med det her flotte mål. Og så den klassiske med at lige at lade gevær. Så er det Pieters Sotirio, der skal eksekvere. Det gør han ganske sikkert. Og dermed 1-0 til FC København. Ja, fine kombinationer. Sotirio ikke og sejt. Så får vi 2-0-scoringen, og det er endnu en gang Pieters Sotirio. Assisten fra Carlo Holse.
Bøjlesen forsøger at komme til baglinjen. Indlæg. Kagren. Og den sniger sig ind. Er det Sotirio, som får det sidste på her? Det tror jeg faktisk, at det er. Og Kagren kan lige nøjagtigt ikke nå op og få bokset til den. Og det er faktisk en 2-0-scoring her, hvor Sotirio kommer på tavlen. Farlig bold af Jurchenko. Skov for den prikket, og så har FC København alle tiders mulighed for at lukke det. Det er 3-1. Skov ligger på tværs. Peter Sotirio fanger den i mål. Jeg kan sagtens sparke selv, hvis han vil. Det gør han ikke. Stadion Park Hall. Ja, det ligger. Og så ligger bolden også ind i netmaskernes spil. Ind til den første start, og så er det Sotirio, som rigtig angriber, går ind og rammer den først. Eksekveret imod Røde Stjerne, den ser bedre ud nu. Og sikkert sparket ind af Peter Sotirio. Men der skulle lidt hjælp til. Der er lidt nyt græs dernede. Hjælper på det. Ja, den ligger som den skal. Der var sikker med det samme. Og det er for hurtigt at smide den væk fra FC Nordsjælland. Pieters har Santos byder siden, sparker selv Pieters, og en afretter og en scoring. FC København har mast mere og mere på de seneste 5-10 minutter. Det har han også brug for, Pieters, hvis han skal bære det her angreb de næste par måneder. Santos indlæg fra ham, lige før den løber ind i Falk. Pieters får mere plads, og nu kører det for ham. Pieters og Sotirio med anden scoring og 3-1. Masser af power i afslutningen fra Pieters. Det ligger rigtig godt til Sotirio. Pieter Sotirio gør det til 3-0 for FC København. Scorede altså på hovedstød for landsholdet. Nu gør han det for FC København.